Jeg hedder Mikkel Hoffmann, og jeg hjælper par i deres parforhold med at enten få et rigtig godt parforhold, eller få et endnu bedre parforhold. Jeg har i 17 år arbejdet som facilitator og mediator og mentorcoach, og jeg er en videre uddannet parterapeut. Skænderier i parforhold, kan det undgås? Og skal det undgås? Jeg mener, svaret er nej. Det, at man har ordvekslinger, og at man har nogle diskussioner, og at man måske også kan komme op og tottes, det kan være rigtig godt. Det er kun hvis, at diskussionerne og konflikterne, de går hen og bliver destruktive, at man bliver meget personlig og ødelæggende og nedværdigende og ydmygende, man ydmyger den anden. Det er der, at problemerne opstår, og at det er fra at være konstruktivt med noget frisk luft, at det kan blive destruktivt. Jeg har 10 bud på, hvad man kan gøre for at undgå, at de nødvendige og sunde diskussioner går hen og bliver noget, der er ubehageligt, usundt og destruktivt. Og det kan du læse om på en artikel, jeg har skrevet på denne her hjemmeside.